når man kommer derned, så handler det jo også om at arbejde. Altså ens liv, det bliver jo, at man er på det her hospital, og at man arbejder. Der er så mange, der har brug for den hjælp, har brug for de kirurgiske indgreb, som vi nu foretager. Der er rigtig mange, der kommer ind med traumer, hvor at dels er der trafikuheld, dels så bliver folk skudt, og de bliver stukket ned med knive, og de bliver hugget op med machetter. Og der er ikke andre end os til at tage sig af dem. Altså vores hospital, eller Læger Uden Grænsers Hospital, tilbyder jo gratis lægehjælp, og det får de ikke andre steder. Der dør de, hvis ikke de kan betale. Om det så er på dørtrinet ind til hospitalet, så er det bare ærgerligt. Og det gør selvfølgelig, at man er villig, og man finder kræfter til at yde den ekstra arbejdsindsats hver dag. Som regel et sted mellem 10 og 20 timer. Gennemsnit tror jeg er 12 timer dagligt. Bare man kom hjem og fik noget mad og lige kunne slappe af og så forhåbentlig sove om natten, så var man klar til næste dag.